til en fjern og fremmed strand. Drog vi ud med 100 mand, parolen lød, gå frem i nat, gennem ild og junglekrat. Brændte byer og sprængte broer, møder os i syd og nord. Vi er på vej, og Gud med os. 100 mand, der skal ud og slås. 100 mand og et givagt. Hjertet slår i samme takt som hos de mænd, vi sigter på. Hvem af os skal først forgå? Døden selv er lagt i bånd, styret af en kæmpe hånd. Hvert mødigt skridt har sin taktik, mand mod mand og brik mod brik. Vejen hjem er alt for lang. Når vi den endnu en gang, det er vor drøm, et spinkelt håb mellem skud og kommandoråb. I et fjern og fremmed land skal vi slås til sidste mand. Vi rykker frem, og Gud med os. Ingen ved, hvorfor vi slås.